Spørgsmål 1. Redegør for egenskaberne for eksponentielle funktioner. Eksponentielle funktioner er funktioner, der beskriver vækst eller opløsning i form af sådan en ligning her, der hedder funktion til x er lige med b gange a opløftet i x, eller som det måske mere bliver omtalt som i de opgaver, y er lige med b gange a opløftet i x. Grunden til det hedder fx, det vil sige, det er fordi at det er hvad y-værdien er, når x er et vist antal, fordi er et bestemt tal, fordi at x er det man kalder en variabel, det vil sige at den kan skifte igennem opgaven, hvorimod sådan som b og a de er konstanter. Jeg kan starte ud med at redegøre for hvad de gør, for hvad de hver enkelt bogstav viser. Fx viser den værdi y påtager sig, når x har den værdi, og man har et vist startpunkt og et vist altså fremskrivningsfaktor. Fremskrivningsfaktoren i en eksponentiel funktion er omskrevet i procent, som er omskrevet til decimaltal, det vil sige 100% af 1 og 50% af 0,5. Ja. Hvis man som eksempel har lægget en opgave, hvor at en af disse er ukendt, udover den her, hvis den er ukendt, så er det bare et regnestykke, kan man sige. Men hvis vi siger, at a er ukendt, vores fremskrivningsfaktor, så ligningen for at udregne det er Ctrl M. A er lige med sådan her. Check. x2 minus xz. Og hernede skal der stå y2 over y1. Og så plotter du bare de værdier, du har i opgaven. Hvis du skulle finde b, som er startpunktet, eller den værdi, som y har, når x-værdien er 0, så ser ligningen således ud. B er lige med y1 over a opløftet i x1, som også er lige med y2 opløftet, eller i divideret med a opløftet i x2. Eksempel på en eksponentiel funktionsopgave kan være, som eksempel Københavns indbyggertal var i år herrens år 1010, 11 og indtil år 2015 har der været en solid årlig stigning på 2,75%, altså i indbyggertallet. Hvor mange indbyggere vil der være i år 1020, hvis stigningen fortsætter som antaget? Og I er begivet alle de kendte. Det eneste vi mangler, det er f funktion til x. Og det vil sige, at vi skriver det bare op som det er. Det vil sige, først er det b, og vores b det er 11. Fordi det var det, der var, da vi startede med målingen. Og så skriver man ganget med fremskrivningsfaktoren, som er 2,75%. Og det er så sådan herude i altså en stigning, det vil sige, der er de 100% tillagt de 2,75%. Det ser sådan ud. Og opløftet i 10 år, fordi det er 10 år efter, man gerne vil finde ud af, hvad der er. Så skriver man bare bum. Og i år 1020, der var 14,4 indbyggere, og det var i år herrens år, skal jeg lige helt så sige. Og så står der bestemt fordoblingstid. Og den måde, jeg finder fordoblingstiden på, det er for eksempel, at du det dobbelte af vores startpunkt i sidste opgave, det var 11, så jeg tager 22. Så for at isolere. 22 med 11. Så ganger man det med stigningen, som er 1,025. Opløftet i x, så man gerne finde x, fordi vi har dobbelt derude her, og vi har det halve her af det der, og så vil vi selvfølgelig gerne finde ud af, hvor lang tid det tager med den her stigning at finde det. Og det tager så 25 år, og det var i år herrens år. For lige hurtigt at vise grafisk, hvordan man kan se en funktion, så har jeg plottet den samme funktion ind her. Jeg ved ikke hvorfor den er til 0,3, men det er den valgt at gøre. Og så kan man se her, b det er der, hvor den skal y-aksen, og hvad, som jeg sagde, hvad y-værdien er, når x er 0.
og den er så 11, kan man se her. Og så 1,03, det vil sige, at hver gang vi går ind i den x-aksen, så stiger y-værdien med 0 eller 2,75%. Det vil sige, at når den så er herude, eller den er så helt herinde, fordi vi er på 10, så herude vil den så være 27,5% større end den var herinde. Og det er så, hvad det er, cirka 13, ikke? Så udvide nogle af regnereglerne for logaritmiske regneregler. Logaritme, det ser sådan her ud. Log med grundtallet a, parentes y. Og det skal man forstå sådan så, at hvad skal man opløfte grundtal i, før det giver y-værdi? Og det kan man skrive som eksempel sådan her. Log med grundtallet, det plejer gerne at have grundtallet 10, og det bliver omtalt normalt, til 100. Altså, hvad skal 10 opløses til, før det giver 100, og det skal så opløses til 2. Det er simple hovedregning. I det her tilfælde, det kan jo blive meget, meget mere indviklet. Og det kan man bruge i logaritmiske ligninger. Der er 3 logaritmiske regneregler som basis. Og den første, den er log til a gange b er lige med log a plus log b. Ja, det var sådan den er. Det vil sige, hvis du har en logaritmisk ligning, hvor der står log a plus b, kan du omskrive den til log ab, eller omvendt, kan du skrive log a gange b om til log a plus b, alt efter om du vil udskrive den til en logaritme, eller du vil folde den ud. Regneregel 2, den er log til a divideret med b, og det er lige log til a minus log til b. Og så er der sidste regneregel. Den hedder log, jeg er klokke lige i det, den hedder log til a op i x er det samme som log, jeg mener x gange log til a. Opgave 3. Gør rede for løsning af logaritmiske ligninger ved at have et eksempel. Et eksempel på logaritmisk ligning kunne være, at man skulle bruge regnereglerne til at skrive følgende udtryk helt ud. Der har vi det her log til parentes 3 gange 5 divideret med 7, parentes slut. Og det man så gør, vi har vores regneregler stående her, så det bliver op lidt. Først så bruger man regneregel 2, som man omskriver, sådan så man fjerner, sådan så det her ryg længere, kan man sige, så den kommer til at log til 3 gange 5 minus log til 7. Og så bagefter benytter vi os af regneregel 1, som er log til a gange b er lige med log a plus log b. Og så ser det sådan her ud. Log til 3 plus log til 5 minus log til 7. For at så udregne det her, så omskriver vi logaritmerne til det stedet tal, så vi skriver først finder vi ud af, hvad log til 3 er, og udregner det. Vi gerne udregne det numerisk selvfølgelig. Det er 0,477. Det er sådan her. Det giver så 0,477 1, og det skal plus log til 5. Og det er 0,69897, og det skal minuses med log 1 til 7, og det skal så være minus 0,845098, det vil sige det er 0,33093.
Og det er så et eksempel på en logaritmisk ligning. Andet eksempel på en logaritmisk ligning kunne være, at man skulle omskrive udtrykkene til en logaritme, altså sammenlignet med alt sammen i en logaritme. Vi har i forvejen skrevet alle reglerne op for logaritme, alle regnereglerne for logaritme, og det vil sige, at man går bare i gang. Og det første vi gør, er at vi bruger regneregel 1, logaritmisk regneregel 1, sådan så at log 1 plus 2 bliver log 1 gange 2 minus log 3 minus log 4. Så bruger vi så regneregel 2, mener jeg, så vi kan få log 1 gange 2 og så divideret med 3 minus log 4. Det kan vi så endnu en gang bruge regneregel 2, sådan så der kommer til at stå logaritmen til 1 gange 2 divideret med 3 gange 4. Og det herfra får man bare normale regneregler. Så hvis 1 gange 2, så vil sige, at der kommer her stå 2 divideret med 12. Og det er også det samme som 1 sjettedel. Og hvis vi også gerne vil det. Det er så nedskrevet den til en logaritme. Og det var så det opgaven lød ud på.